Pog, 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 jam. Velkommen til alle sammen. Velkommen til dagens stream. Har vi det godt? Det er Jax, mine homies. Har masser af Fire Dragon. Skal vi bare hoppe direkte over noget FIFA grind? Jeg har faktisk allerede snydt lidt, chat. Jeg har siddet og spillet nogle games i dag. Det vil godt lige være alene om. Jax er on the grind. Ja, vi chiller. Det kan vi lige. Hvorfor har vi så mange målsætninger? Gør du ligesom Mark med at købe FIFA points for dine donationer? Altså, hvis der er en, der donerer mig, lad os sige 500 kroner, han siger, Jax, du skal bruge dem her FIFA points. I mean, så skal jeg da nok. Men altså, jeg tænker da, jeg vil bruge mine penge på noget smartere end at købe FIFA points. Jeg synes også, det er lidt federe. For eksempel CS, der har jo så mange skins og så videre, men det er lidt noget andet, fordi i CS, der får du ikke nogen mag. Altså jo, hvis du har skins i CS, så bliver det automatisk bedre, det ved alle andre. Men jeg gider hellere have et mere realistisk hold, som I også har råd til og så videre, som I også kan få. Har spillet FIFA, vi var 22, jeg spillede FIFA 14 og 15. Så det er lidt noget tid siden. Køb Sancho, hvis du skal have en god billig angriber. Jeg har jo et fransk hold, så jeg er all in på at få opgraderet et eller andet. Det er meget mere trofast, når man så endelig får den gode spiller. Jamen det er det. En Jumbo-guldpakke. Nej, jeg ser ikke rigtig fodbold, nej. Jeg følger en lille smule med i VM og så videre, når der begynder at komme gode hold, vi møder. Schweiz. Hvor fanden er jeg god for... Nej. Jo, er det ikke Schweiz, den her? Om FIFA for slow pace, det tror jeg ikke. Hvad? Det er sgu da en fornuftig nok pakke, det her. Træneren der, ham kan vi da godt bruge. Nej, det kan vi så overhovedet ikke. Han er englænder, men det er ikke en engelsk liga. Eller hvad? Hvordan er det med trænerkort? SPFL. Hvad er det? Du kan ændre ligaen. Aha. Pakke med to spillere. Angriber. De er fandme lort. De er lort. Det er kraftigt lige før, vi kan bruge ham der. Men jeg tror faktisk ikke, vi har noget at bruge ham til. Men lad os nu lige se en gang. Shimabel Diorio fra P. Lasse. Kan du give en lille sneak peek? Hvis du har Pyrio Packs. Det er fandme rigtigt. Hvornår kommer den? Så må jeg også gå over Flames vinder. Det er fandme fedt lavet. En time og fem minutter. Jesus. Det ligner næsten mit hold, det der. Gør det ikke det? Ej, han har lige en af det samme spiller. Hello everyone. The weather forecaster has promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what. Er lyden høj eller hvad siger vi til? Nej. Jo, jo, kom nu! Det var fandme hurtigt, vi scorede der. Satans. Når de vinder 1-0. Det er kraftigt fint det der. Nej. Flot bold. Nej. Kom nu! Altså, Jan, jeg lærer hurtigt, gør ikke det? Jeg har da lært hurtigt. Det er så godt, jeg kan også lortespil. Jeg sidder og spiller imod, ikke? Lol. Nej. Ui, det var lidt flankbold der. Det er så bare, man panikker lidt ham her. Lortehold, mate. Mit hold. Jeg synes, det er lidt lækkert. Det synes jeg. Hey, hey! Well, you've got to savor such moments. Nui. Okay, den ved jeg ikke, hvor det skulle hen. Det var da også vildt så meget, han sidder og presser med ham der. Væk, men. Det er så godt, det der. Se, nej! Ui! Jeg ved ikke lige, hvem den bold er til. Er den til mig? Lol. Nej, okay, jeg ved ikke lige helt. Kom nu, filmstjernen og ridderne. Det er ikke så godt, det her. Hvordan kan det være, at han kun har én angriber? Ja. Du leger med ham. Ja, lidt. Altså, jeg har fået nogenlunde styr på det. Jeg fatter, hvad det der L2 gør i forhold til at presse nogen i forsvaret, i forhold til at tage bolden. Og så også det der med, at man, i stedet for at løbe hele tiden, så kan man bare sådan lige snikke rundt om. Nej, det var ikke lige dybt nok, han lige pressede der. Nej. Lige prøve at lære at spille lidt mere sikkert. Men det går da rimelig godt allerede. Altså, jeg har slet ikke... I forhold til, hvor lang tid jeg har spillet. Det er så også måske, fordi modstanden ikke er så svær igen, jo. Ej. Jeg ender faktisk med at tage den tit. Hvad? Jo! Kæft en kasse, mand! Imponerende, hvor hurtigt du har lært det med, ja, ikke? Let's go! Kæft nogle kasser, du laver. FIFA collab med Mark. Jeg spillede med ham i går.
Monka coins. Hvor meget kræver det for at blive decent til FIFA? Jamen altså, jeg har spillet mange kampe. Jeg har spillet 20 kampe eller sådan noget der. Og jeg er sådan... Altså bare det, jeg har haft chatten, så har jeg fået sådan en rimelig basic forståelse for det. Men det er også hver gang, jeg har lavet en fejl, eller hver gang, jeg har lavet et eller andet, så fortæller de mig, okay, du kan gøre det i stedet for. Okay, så prøver jeg det i stedet for. Og så ender jeg så med at gøre det. Du skal kæmpe for sin kæmpe penge for at gå. Jo, tak. Så hvordan gik kampen mod Mark? Jeg scorede et mål. Så det er altid noget. Tryk på kryds for at skide. Men jeg tænker, at vi kører lidt FIFA grind. Ny division, let's go. Det er fordi, jeg kommer ikke have simp ind i in-game. Er du begyndt at bruge R1, når modstanderen har bolden, eller hvad? R1? Nej, jeg begynder at bruge L2. Er det ikke det der, hvor man sådan sætter foden ind? Har jeg ikke lige fået sådan en divisionsbelønning? Vi får rewards på torsdag for division, eller hvad? Så var jeg i morgen. Men havde jeg ikke en pakke. Jeg er sådan set åben nok for at bruge penge på spillet, chat. Men jeg synes bare næsten, det er ærgerligt. Skal vi ikke bare grind den uden at bruge for mange penge? Bruh. God miss. Hvorfor fanden kom han ikke op først? Prøv lige overvej, at han angreb med 66 i hurtighed. Det er kraftet med Huawei. Men han er sikkert en god skud. Ja, hvor pengene kunne være cool. Det ser jo godt, du er klar derude, ja, ikke? Fedt, jeg ikke bruge så mange. Er det ikke rigtigt? Kommer du til at bruge flere penge på controller, end hvis du køber coins? Pay to win away. True. Jamen, jeg er enig. Helt enig. Altså, igen, altså. Jeg er stolt over det hold her. Jeg er fandme glad for det hold her. Det synes jeg, altså, det er 100. Det har god mængde af hurtighed. Totalt lækkert forsvar, faktisk. Når han skal lige have nogle flere kontakter, kan jeg se. Overall, mega godt tilfreds med holdet her. Det er lige før, det har betalt sig selv hjem, fordi jeg havde altså cirka 2-3.000 coins, dengang jeg startede med holdet. Må jeg sende en upgrade til det hold? Det kan du godt. Jeg føler ikke, der er nogen spillere, der underperformer eller noget som helst. Jeg ved sgu ikke lige, hvad man skulle opgradere. Man kan kun en Mbappe. Mbappe. Heller ikke et bedre hold, Tibon. Nej, det tænker jeg også. Fordi venstrebakken her, ham har jeg også fået gratis, jo, så ham kan jeg ikke sælge. Ham har jeg pakket en gratis. Skal ikke bare køre med det hold her, chat? Det synes jeg, det er godt. Og min far bare set ham ind og har glemt at ændre det. Nå, okay, så du vil bare opgradere... Er det pas, du vil bytte om på de to her? Det er jo Bundesliga begge to, det gør sgu da ikke nogen forskel, gør det det? Hold det hold, Jax. Ja, det gør vi. Lad os vente med nogle opgraderinger. Hvis han havde Chevelle et eller andet 1985 ham her, hvad tror vi så, at han er nede i? Let's go! Spiller du på PC? Nej, det gør jeg ikke. Spiller du på PlayStation 5? Jeg gør nok lidt træls over at få den der røde connection der. Og lige at lege lidt med nogle finder. Hvordan er det en penalty, det der? Waffle. Lad mig se det der. Jamen, dude, det er mig, der løber på bolden. Du skal da ikke komme her og falde over mig, mand. Fed pick. Hvor ser vi henne, chat? Hvor ser vi henne? I midten. Bro, jeg var derovre. Jeg kan lige alle se venstre. Det var mig, der havde den rigtige der. Men jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke lige... Det kan godt være, jeg skal øve lidt penalty, fordi jeg ved ikke lige helt, hvordan controlsen er, når man... For jeg tog den jo til højre, men hvorfor jeg ikke vrede den ned? Jeg er sikker, om det er, fordi den var for højt op på joystick, eller hvad det var. Nej. Det er sgu takling fra en side af. Men den blev sådan helt ud siden, derfor der ikke redde den. Ja, okay. Kan man redde den overhovedet, hvis den er helt ud siden? Sæt med at komme bare ind med flak, nej! Klaps der hjørne. Men chat, jeg synes da, jeg bliver da rimelig fornuftig til spillet, efter jeg kun har spillet, hvad? Jeg sad og spillede på stream i går. Jeg har basically lært alle controls i går. Ha-ha! Der er fandme frispark, mand! Kom nu! Vi er varme, chat. Altså, jeg skal egentlig bare lære controlsene en gang. Føler jeg. Så har jeg altså rimelig sådan... Jeg føler, jeg har sådan en rimelig fint overblik. Og hvordan man kan og hvordan der bliver spillet og sådan noget der. Selvfølgelig sidder jeg ikke og spiller mod taktiske vidunder fra Champions Weekend Weekend League eller whatever. Ah, shit. Oh, lort. Hem. Shit. LOL! Nui. Aha, sygt. Ej, jeg bliver presset for hårdt der. Får den i måsen. Det var en rigtig dårlig spilling, det der. Ja. Nej. Tilbage. Ej, det er forkert spiller. Ej. Jesus. Ej, jeg ved ikke helt. Øj. Nej, oh shit. Oh my god, fuck, det var lort, det der.
Jeg havde aldrig troet, jeg skulle se Jack spille FIFA og have det sjovt på samme tid. Og jeg har sgu da kamera kære sted, chat. Nej, det var lige på, mand. Det kan være, at jeg skal satse lidt mere på at få den ramt op i kassen engang. Ej, han spiller den bare, han gør. Det er jeg har fandme nogle gode midtbaner og forsvar, synes jeg. Ja, nu går det helt galt for ham. Nej. Offside, pis. Hvad er det, han laver for det skud? Nej. Jeg er lidt dårlig til at kigge fremad i forhold til, hvad der skal ske. Men finesse, hvad er det? Altså, R1, og så... Nej. Der er sgu da offside! Hvordan var der ikke offside der? Alt han var foran linjen der, mand. Det er så godt, det her chat. Vi havde ellers en rimelig stabil start. Nej. Prøv det der med at holde ære i den, når han har bolden. Jeg skal holde ære i den. Men hvordan løber jeg så efter ham samtidig? Så kræver det vel, at jeg flyfter og flyfter. Det er bare fordi, det er sådan lidt akavet position at have med fingrene, føler jeg. Nej. Nej. Det var, nu begynder jeg at sætte målmand. Jeg sætter målmand ud der. Hvad laver jeg? Kan du se det? Ja, jeg kunne godt se det. Jeg tænker, at Werner er ret god. Han koster heller ikke ret meget. Werner. Men han er Champions League'eren, ikke? Jeg har et fransk... Nej. Altså, nej, hvad fanden er det? Er det Premier League-hold, jeg har? Nej, det er sådan en fransk league'eren, ikke? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg vælger at glide der. Sindssygt, det der. Waski. Ja, kom nu! Vi er varme, chat! Vi er fucking varme, mand. Kom nu! Ja. Nej. Hvad fanden er den til? So bad. So fucking bad, dude. Nej. Oh, shit, man. I'm gonna Messi. Han er tilbage på grind. Efter pace abuser, hvad mener du? Det er også bare vildt, mine spillere, de ikke fatter noget. Nej. Det ved jeg ikke lige, hvem... Øj, shit. Ja. Så er der op imellem. Hurtigt. Så jeg kan komme forbi ham der, det kan jeg ikke. Kæft, man. Godt målmand arbejde. Eller målmand. Skal godt nok være lidt bedre til bare lige at nappe ned af hænderne på ham. Nej. Dude. Oh, fuck, man. Den er lige lovligt tæt på, man. Jeg skal godt nok høvle den lidt bedre væk. Den er godt nok... Jeg spiller rigtig kluntet den kamp her. Det er løgn, det der. Jeg spiller fucking på pega den kamp her lige nu. Sådan at sætte lidt i offensiv en gang. Nej. Okay, jeg fatter ingenting. Det er fordi, når jeg prøver at lave det der R1-trick der, så begynder jeg automatisk at trykke på trekant, fordi jeg er retard. Okay, det skal jeg lade være med det der. Det er fordi min finger hopper automatisk op, fordi mine fucking hænder er for korte eller et eller andet. Det er mig, der er komplet retard der. Nej. Nej! Jeg skal du skubbe! Mongol, fat svag! Jeg synes ikke, det er nogen ubehagelig position med ens finger at trykke R1. Ikke hvis man bruger pegefingeren, men det er fordi, jeg har både R2 ned, og så har jeg også... Altså, er det fordi, at I flytter fingeren fra R2, og så... Og så flytter den over på R1, eller hvad er det derfor? Det er kraftedeme sygt, det der. Nej, jamen for helvede! Man skal ikke forsvare, nej, men man skal da løbe. Jamen, deres forsvar! Forsvar fatsvag, mand. Samme godt mål, mand, det der. Jeg skal ikke sprinte, mens du skyder. Jeg sprinter, mens jeg jagter. Ej, for helvede. Han spiller bare godt, ham her. Det må jeg bare lige erkende en gang. Jeg tror, den her kamp her, den er lost cause. Jeg endte sgu lige med, jeg fucker den her kamp lidt op ved at bruge de der strategier der. Der er sgu da lange mand. Spiller I med lange mand på hvad? Spiller I med lange mand på R2? Jeg spiller godt nok med pegefingeren. Den her. Spiller jeg ikke sådan her? Spiller folk sådan her? Det kan jeg slet ikke. Det er fandme for akavet. Er vi ikke enige om... Altså, spiller man ikke sådan her? Det kan mine hænder da slet ikke. Spiller folk sådan her?
Ja, det er smagssag. Ja, det er jeg med på. Altså, jeg kan bare ikke finde ud af det. Se, om når du har bolden, du ikke kan slippe bolden noget før og sende din spiller i dybden. Jamen, det er det. Det er fordi, at jeg ender med at komme for tæt på spillerne der til sidst også. Det er også fordi, jeg fucker helt op. Det er fordi, når jeg prøvede på at lave det der, hvor jeg begge, hvor jeg skulle trykke her og trykke. Jeg ender med at trykke på trekant.